Har du svært ved at finde det, du leder efter på nettet? Nu kan du få overblik over nyttige adresser på internettet. Kig i det nye webmagasin, der kommer til dig med posten med spændende netadresser, opdelt i overskuelige kategorier. Webmagasinet kommer med posten mandag, tirsdag eller onsdag, og altid online på magasinet.dk.